Hvad har du at sige? Båden den gynger ellers ikke særlig meget, hva'? Ja, det er faktisk ikke særlig godt. De er ude og fiske. Fordi hun skal snart brække sig. Der er det ikke særlig godt. Derude der dykker de og skyder fiskene. Ja, ja. Båden den gynger op og ned hele tiden.